end of the road. Tæt på i hvert fald. Ja. Sidder i Aalborg Lufthavn. Har med møger og besvær fået proppet bagage og mennesker i den lille røde MX-5 fra 1989, som nu skal transportere dig til din adresse i Aalborg, og derefter mig til min adresse i Lønstrup. Jeg skal lige have dig til at rette på det spejl der, kan jeg se. Ja. Det er nogen, der har skubbet til undervejs, mens den har holdt her. Så det skal drejes lidt indad mod bilen og lidt opad. Nej, opad. Sådan der, ja. Det ser godt ud. Er det godt? Det ser dejligt ud. Godt. Den her slags dage, som dagen i dag, det har sgu aldrig været min yndlingsdag. Alene af den årsag, at når man sådan er på vej hjem fra en rejse, så er der både noget vemod involveret i det, men der er også noget, sådan noget på en eller anden måde noget spild af tid. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Sådan noget, nu bruger jeg bare tiden på at transportere mig, for man er jo, det, altså forstå mig ret, det bliver dejligt at komme hjem. Jeg glæder mig til at se min hustru og mine børn, men man er ligesom på vej væk fra noget, og på vej hjem til det derhjemme, som jo altid er der på en eller anden måde. Ja, og man ved jo også, hvordan det er, at når man har været væk, som vi har nu, ikke? Så er man blevet fyldt op med oplevelser og sådan noget. Når man så kommer hjem og stiller spørgsmålet, er der sket noget her? Så er svaret typisk nej. Jo, eller også så begynder der at blive fortalt om noget, men i virkeligheden så sidder man med sådan en blanding af en lyst til selv at fortælle om, hvad man har oplevet. Og omvendt så er man også bare, i hvert fald for mit vedkommende, jeg kan mærke, at jeg er simpelthen bare, jeg er træt. Ja. Så jeg er ikke sikker på, at jeg sådan har den helt store energi til at gå i en kæmpe ramse om alt det, jeg har oplevet. Og det er jo den primære årsag til, at vi har lavet det her. Og lavet reels, fordi så kan man sige, du kan lige gå ind og se det der. Jeg går i seng. Du kan lige bruge de næste 8 timer på at tjekke det der YouTube igennem. Også fordi, som vi blev enige om, det er jo faktisk meget praktisk, fordi der er ikke nogen af os, der har lyst til at betale for større iCloud-plans til Apple. Nej. Så er det sgu bedre at uploade det til YouTube, end at have sådan nogle store videofiler. Det er en god måde at spare penge på. Det er det i den grad. Og også de facto, så kan vi jo ikke... Jeg kan jo ikke huske, hvad jeg lavede i forgårs. Og så er det rigtig rart, at vi har lavet det her. Fordi så, ja. Det er jo så typisk også, at nu har vi været afsted på vores 4. roadtrip. Ja. Vi har kun fået gjort det her 2 af gangene. Ja. Den første gang havde vi var ikke kommet på ideen endnu. Og 3. gang, der gad vi ikke rigtigt. Nej. Men nu fik vi lavet det i år, og man skal godt nok være en trofast seer og lytter, hvis man har set alt det her igennem. Det her det er episode 7, men jo i virkeligheden det 8. afsnit på en uge. Så ikke engang de helt store tv-serier kan være med der. Nej. Med så mange afsnit på så kort tid. Men de tænker også lidt mere over indholdet. Heldigvis, gudskelov, men det betaler man så også for. Man får, hvad man betaler for. Ja, sådan er det. sådan det. Vi skal lige igennem dagen i går i Barcelona. Vi ankom jo i går eftermiddags og var ude og træffe en lille tur i byen. Og skulle primært finde et sted, hvor jeg kunne se Aston Villas Europa League-finale. Jeg har været Villa-fan, siden jeg var en knægt, en lille dreng. Det er 44 år siden Aston Villa sidst var i en europæisk finale. Den vandt vi dengang over Bayern München, som spillede helt i rødt, og Aston Villa spillede helt i hvidt. I går var det igen mod et tysk hold, Freiburg, der spillede helt i rødt, og Aston Villa helt i hvidt. Men det gik faktisk endnu bedre i går, end det gjorde der for 44 år siden, fordi Villa vandt med 3-0, og for mig var det sådan en uforglemmelig aften og kamp i min relation til Aston Villa. For dig tror jeg, det var noget sært. Det var en sær aften. Nej, det var en fed aften. Du bad mig jo om at tage en Villa-trøje på fra morgenstunden, som jeg så gik i hele dagen. Så jeg skulle lige vende mig til, at folk, der normalt ikke vil kigge på mig, de vinkede og smilede, og begyndte at spørge mig ind til nogle navne, som jeg ikke havde en jordisk chance for at svare på. Og så måtte jeg bare pege over på dig, Mikkel, og sige, that guy, og så kunne de snakke med dig om Villa. Men det fede for mig er at opleve, at vi ender på den her bar i Barcelona. The Shamrock Rover. Og vi går forbi en restaurant, hvor der sidder nogen og spiser, og lige pludselig begynder kvinden at vinke helt fuldstændig vanvittigt til mig. Og på ruden. Ja, og manden han sidder også og løfter ud i sin trøje for at vise, at han har en Villa-trøje på, som netop viser, at de vandt en pokal i 82. Ikke? Præcis. Og
der mærker man bare, og det kan jeg godt være misundelig over, for det har vi oplevet så mange gange efterhånden, at fordi du går rundt i din skide fodboldtrøjer, så er det bare sådan en åbner til en masse samtaler. Og så ligegyldigt hvor fanden man kommer hen, så er der fodboldsnak, fordi der er nogen, der har noget forhold til det. Og det der med lige pludselig at sidde sammen med nogle mennesker, vi aldrig har snakket med før, fra flere forskellige nationer, som alle sammen er bedste venner i hele verden. Det var fedt at opleve. Og det sammenhold, altså det der spontane sammenhold, det kan jeg godt misunde, når man har det her fælles univers. Og men så var jeg jo også nødt til at kramme de folk, der gik hen og krammede mig, når Villa de scorede. Det gør man jo. Der blev uddelt krammer til både engelske expats, der bor i Barcelona, engelske turister, men også til spanier, der holdt med Aston Villa. Der var en græker, der holdt med Aston Villa, og sågar en tysker, der holdt med Aston Villa. Og jeg tror, vi var en 15-18 Villa-fans i alt på den bar der. Som begyndte at synge fodboldsange. Og Every week we follow, den fik du brug for. Ja. Det var dejligt. Ja. Ej, det var en stor aften, men det er også sådan, og sådan har jeg sgu egentlig nok haft det hver gang. Nu har jeg ikke prøvet så mange gange med Aston Villa, men jeg har jo også haft et nært forhold til OB. Bemærk det, tiden har haft. Ja. Og jeg har egentlig haft det sådan, hver gang man har vundet noget, at det fede er egentlig at gå og vente på, at finalen skal spilles, eller spændingen bliver udløst, og så selve aftenen eller dagen. Men i dagene efter, der kommer der sådan for mig også sådan lidt en blå følelse, sådan en antiklimaks-agtig feeling. Fordi nu har man ligesom nået dertil, nu har man nået den top, eller den milepæl. Og den varmer og luner og skaber nogle minder, men det er faktisk ikke sådan, at jeg går og bærer den rundt med mig og føler mig som en triumfator i flere uger efter. Så allerede i dag, der er sådan et, kan vide, hvor mange af spillerne vi mister her i sommer, og kan vide, om der kommer noget nye til. Man er hurtigt videre. Ja, man er sgu egentlig ret hurtigt videre. Ja. Det kan også være, at de er blevet gammel kynisk røvhul. Altså, det ved jeg sgu ikke. Det er jo Tomme Lumsen i livsens ondskab, der når frem til, at han får sine drømme opfyldt, og så opstår der et tomrum umiddelbart bagefter. Ikke? Så du siger, at jeg er Tomme Lumsen? Nej, jeg siger bare, at det er den følelse. Ja, og det tror jeg sgu, du har ret i. Og der var dejligt vejr i Barcelona i går. Det var godt lige at få varmet kroppen lidt yderligere op, og fik noget dejligt mad. Lidt skinke, lidt burrata, lidt hamburgueser. Ja. Og så for at være rigtige turister, så delte vi kraftedet med en can sangria, gjorde vi. Det gjorde vi. Delte en can sangria. Også før vi skulle til fodboldkamp, for vi vidste, at de andre, de ville nok være bravende stive. Hvis vi så havde delt en can sangria, så havde vi det mindste sådan en lille mikroskopisk tinkle. Ja, men den er også dejligt svag. Det er faktisk en udmærket drik. Overraskende god drik. Jeg bryder mig ikke om at erkende det, men det er det sgu faktisk. Det var i hvert fald hyggeligt ligegyldigt hvad. Og så en lille pro-tip, hvis du er til vinylplader, så er Barcelona en virkelig, virkelig fed by at gå rundt i. Fordi... Ja, men bare nede omkring Rampladen, der ligger i hvert fald de første 15 rigtig gode vinylbutikker, som man kan nå til fods i løbet af 15-20 minutter. Men det tager så mere end 15-20 minutter, for man bruger nok i hvert fald en halv time hver. Så det var lidt det, vi også brugte tiden på i går. Ja, og det bliver sådan lidt et heldagsprojekt. Jeg købte dog kun én plade. Ja. Jeg kunne have købt mange flere, men der skulle jo også være plads i bagagen, kan man sige. Og så er det hjem i dag. Forholdsvis ukompliceret rejse, lige bortset fra, at jeg havde glemt, hvordan det er, når man flyver med Norwegian, at man så, fordi det jo er en low-cost airline, så er der 300 gæster, der skal aflevere kufferter. Men der sidder kun 3 check-in-skranker, og de lukker sådan lidt på skift, alt efter for godt befindende. Jamen stod vi i halvanden time? Ja, det var det. For at aflevere en kuffert. Vi stressede lidt for at komme over, fordi at der var sådan, vi har 20 minutter til at tjekke bagagen ind. Det havde vi så ikke. Vi havde alt for lang tid. Ja, men nu er vi fremme, og solen skinner også her i Aalborg. Temperaturen er noget lavere her, end der hvor vi forlod, men sådan er det. I det mindste, at der er solskin. Og jeg skal lige, inden vi sådan lige laver afrundingen og krøllen på det hele, så skal jeg sige, at vi har nu fået et spørgsmål fra en, der ikke er krille, nemlig Anders. Og tak for det, Anders. Tusind tak for det. Så nu kom den anden seer altså i gang. Det var flot. Ja. Anders, han skal på et... Hvad? Skal jeg over den anden bane, ikke? Jeg har kørt i Aalborg før. Nå, du kan tage det helt roligt. Ja, roligt. Anders, han skal på et roadtrip med sin kammerat. Jeg ved ikke, om det ligefrem er inspireret af os, eller om det er bare sådan noget, de også gør. Men Anders, han skriver, at de ligesom også har valgt at fravælge motorveje. Og det var en god idé. Det er grundlæggende bare en god idé. Og de har valgt Berlin som deres mål her i sommer, og så spørger han om,
vi har nogle gode tips og anbefalinger til det nordlige Tyskland. Og det har vi da. Selvfølgelig har vi det. Vi kan lige starte med de steder, vi har været, hvor jeg ikke synes, der var noget sådan at trutte alt for meget i hornet over. Plön. Do not. Altså, den er simpelthen så ligegyldig, den by. Plön er et sjovt bynavn. Det er et sjovt bynavn, men udover det, så er der ikke noget at komme efter. Nej. Så er der Eckernförde, som jeg synes havde nogle fine restauranter. De har en flot hvid sandstrand, og faktisk også nogle okay hoteller. Men det er en meget lille by, og det er kun, hvis vandet i Østersøen er varmt nok til, at man skal bade. Og så er det derfor, man skal tage dertil. Ja, fordi så er det en mega hyggelig by. Det er det. Og de har i hvert fald en restaurant, som serverer noget dejlig fisk. Det må man sige ja til. Men så de positive tips, der tror jeg, den absolutte favorit hos os begge to, det må være Lüneburg. Ja, det var byen, vi begge to var opdaget sammen. Sidste år. Og blev hovedkuds forelsket i. Fordi det er bare en dejlig by, og vi var så heldige at være der i Asparges-sæsonen. Det var også dejligt. Efterfølgende har du været der igen. 2 gange. Og jeg har også været der igen. Ja. Der ligger et hotel, der hedder Bergströms. Der er sikkert også andre gode hoteller, men Bergströms er i hvert fald meget fint. Al den stund, at Bergströms har super god morgenmad, virkelig god beliggenhed, behagelige værelser og rimelig prissætning. Plus en parkeringskælder, hvilket også er vigtigt, eller væsentligt, når man har en bil med. Så det kan anbefales. Der er et super godt handelsliv i Lüneburg, og det er en smuk by, så man går rundt og føler, at man er et spændende sted, hvor der også er spændende butikker, og søde mennesker, og gode restauranter og bare en god vibe og god atmosfære. Det andet, og den ligger så måske lige lidt out of the way i forhold til Berlin, og så dog, for det kommer an på, hvordan man planlægger ruten, men den kan anbefales. Bare sørg for at tage turen øst om Hamburg, sådan så I ikke kommer ind igennem Hamburg for at komme til Lüneburg. Og der vil vi godt anbefale, at man tager færgen over Elben i stedet for røret. Ja, men den skal man jo så ikke bruge, når man skal til Berlin. Nej, det ved jeg godt. Men det er afhængig af, hvor stor en detur man vil lave. Ja. Nå. Ellers så kan man sige, at der er også det klassiske Lübeck. Lübeck er en meget smuk by. Det er også en meget turistet by, men det er en meget, meget smuk by, som har lidt det samme som Lüneburg. Lüneburg er bare mindre befærdet af turister. Jeg har også haft fremragende ophold i Flensburg, som jo er lige syd for grænsen. Det er sgu også en hyggelig by med gode restauranter. Og jeg ved godt, det lyder hårdt det her, men hvis det er, at man... det lyder vanvittigt, jeg ved det godt, men hvis man kører syd for grænsen, dropper karrypølsen som det første, og så går ind til Flensborg for at få noget flammekuchen, så er det altså ikke helt dumt. Lige nøjagtigt. Der ligger en gade, der hedder Rotestraße i Flensborg. Og i Rotestraße, der ligger der en lille sted, der hedder Weinstube im Rotestraße. Og derinde der har de flammkuchen, som er absolut fremragende. Det er de bedste flammkuchen, jeg har fået, eller tarte flambé, som jeg har fået uden for Alsace. Og det er altså også i den by, hvor jeg fik, fordi jeg ville have en kajwurst. Jeg skulle have en kajwurst, hvor du var inde og få en flammkuchen. Og der får man lige... Jeg fik i hvert fald en kajwurst, hvor de lige havde hævet bare en lille smule ved at selv at lave deres kajketchup med æblestykker i og sådan noget. Ja. Så det kan godt blive... ikke gå med, men i hvert fald lige en oplevelse at blive hævet lidt. Du var en glad pølsemand. Jeg var en meget glad pølsemand. Så det håber jeg svarer nok, Anders. Jeg vil godt lige hurtigt smide ind som en lille wildcard. Selvfølgelig. Hvis I vælger at køre langs kysten i stedet for den tur, så vis mig en by, jeg gerne vil anbefale. Jeg synes, den har en hyggelig bymæte. Okay, men hvis vi skal ud i de hemmelige ting, så ligger der en lille by lidt længere østpå, der hedder Greifswald. Som faktisk er... nu er jeg kommet ned til at køre den ned den forkerte side her. Nå. Jeg har ellers kørt i Aalborg for. Greifswald, som faktisk har det eneste, i hvert fald mig bekendt, nordiske fakultet på et universitet i Tyskland. Det er jo selvfølgelig noget lidt mærkeligt noget at vide, og det ved jeg kun fordi, at jeg stoppede der på en tur på vej til Polen med min familie. Fordi vi skulle have aftensmad, og så var tjeneren, hun studerede på universitetet. Restauranten, vi spiste på den aften, er noget af det bedste, jeg har fået til billigst penge i mange år. Den ligger nede ved en kanal og ligner nærmest sådan et drivhus. Så jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men led efter den, hvis du kommer til Greifswald. Og skal vi så sige, at det var Nordtyskland nok? Ja. For nu nærmer vi os faktisk afslutningen, både i forhold til at komme frem til, hvor jeg skal sætte dig af, men også i forhold til, at vi lige skal have lavet en krølle og lige have lavet vores personlige highlights fra turen her. Så skal vi sige bedste måltid, bedste hotel og bedste by. Ja. Skal vi lige kåre det, eller hvad? Lad os gøre det. Du starter med bedste
hotel. Og bedste hotel. Det var sgu nok det i Carcassonne. Jeg synes, det var et dejligt hotel med masser af grønt og natur rundt omkring. Gode værelser, og jeg synes bare, det var et virkelig godt hotel. Carcassonne, Hotel Chateau, absolut. Andre honorable mentions til Hotel 1898 i Barcelona, også til Taiko i Bilbao, og til San Martin i San Sebastian, synes jeg. Ja. Vi har faktisk boet på rigtig fine hoteller den her gang, lige bortset fra der var en enkelt smutter, ikke? skandalen i på, men Ja, det var ellers så synes jeg, det har været meget tilfredsstillende. Ja, absolut enig. Bedste måltid? Jamen, det var til gengæld der, hvor vi havde den værste overnatning. Og det var i Po. Ja. På Tapu, eller? Poté. Ja, Poté, ja. Poté hedder det, ja. Ja, jeg er sådan set enig i, at det var det bedste måltid, men det bedste spisemoment, synes jeg faktisk var på havnen i Biarritz, hvor vi fik moules frites. Den sætning var fantastisk. Ja. Og det er de bedste moules frites, vi har fået. Ja. Så ja. Men hvis vi tager flere retter med, og helhedsoplevelsen, og det der med at dyrke mad, så var det Pau. Præcis. Ja. Poté. Ja. Og så er det favoritbyen på turen her? Den er svær, for jeg synes virkelig, at den her tur, vi har været på i år, der var sådan, okay, det er en fed by, okay, det er en fed, okay. Altså, nærmest hele tiden har de overgået hinanden, ikke? Men jeg tror egentlig, altså nu var jeg meget glad for Carcassonne, men det var kun for det i midten. Hvad byen ellers har at byde på, det ved jeg ikke. Så, det var typisk en turistdestination, altså en seværdighed, du var vild med. Ja, præcis, ikke? Så det var, jeg tror faktisk, at var det Biarritz, som vi jo faktisk kun var i nogle få timer. Ja, men den sagde mig bare, at der skal jeg tilbage igen. Altså, jeg tror nok, at jeg vælger San Sebastian, men med Biarritz på en meget skarp forfølgende andenplads, fordi San Sebastian nåede jeg slet ikke at blive færdig med at opdage eller udforske. Der skal jeg tilbage til at se noget mere, mærke noget mere, spise noget mere, smage noget mere, prøve noget mere. Det skal jeg. Og det samme gælder Biarritz. De ligger kun 110 km fra hinanden eller sådan noget, så det er ikke engang 60 km, tror jeg, ligger fra hinanden. Så de to byer kan man sagtens opleve sideløbende med hinanden. Så vil jeg godt lige fremhæve på den her tur alle de fine settings, hvor vi har spillet petanque. Absolut. 8 spil blev det til. Du vandt samlet 5-3, ja tak. Og det er til trods for spillet på stranden, som man jo kan diskutere, indtil vi bliver gamle, eller ældre, endnu mere gamle. Det var fjerde gang, vi gjorde det. Det var fjerde gang, vi gjorde det, så næste år så er der halvrundt jubilæum, og spørgsmålet om ikke vi allerede nu bare skal sige, at det gør vi sgu nok igen næste år. Ja, fordi det er ingen har spurgt. Det er jeg aldrig træt af at rejse sammen. Nej. Men svaret er nej, det gør vi sgu nok ikke rigtigt. Fordi vi har det fandme sjovt. Det har vi. Og det, når man har gjort det nogle gange, og også kender hinanden igennem startet hele liv, ikke? Som vi gør, så er det også, okay, han har den særhed der. Ja, det har du. Og du har sandt for dyden også nogle særheder, ikke? Det har vi. Begge to. Men det er jo bare det, der følger med i pakken, og det lærer man at leve med. Og man begynder også at lære, eller det gør man ret hurtigt jo, ikke? Så læser man hinandens signaler, fordi man ved godt, okay, nu er vi der. Ja. Så er det sgu nok ikke lige der, jeg skal trykke på nogle knapper. Altså. Og nu har vi jo tidligere kaldt de her ture for den ultimative frihed, fordi vi ikke sådan har en færdigklappet plan, når vi tager hjemmefra. Og har man ikke lyst til at lave en skid en dag, så laver man ikke en skid i dag. Har man lyst til virkelig at gå amok, så går man 15 km igennem en storby. Ja. Og det er det, og jeg plejer at komme hjem og være helt genopladet og helt frisk. I år på grund af den sygdom, jeg lige har trukket med mig de sidste dage her, der kan jeg mærke, at jeg er træt. Ja. Men mentalt er jeg oppe at køre og glad, og jeg glæder mig til at fordøje indtrykkene i de kommende dage, for det er egentlig også først i løbet af den kommende tid, der sådan er nogle ting, der falder på plads omkring, hvordan viben i den by egentlig var, og hvordan var det, og så det har været en fantastisk tur. Skal vi så ikke bare i virkeligheden sige tak for nu? Sige tak for nu, langt om længe. Det blev også til yderligere 20 minutter ned ad den her alt for lange vandring i ord. Men, undskyld, og vi ses igen.